Hej derude, og velkommen til den her hurtige post-workout stræksekvens, hvor vi lige får løsnet kort og godt op for hele kroppen, fordi vi ved det godt. Udstrækning efter sport er vigtig for vores fleksibilitet, men nogle gange synes vi ikke lige, vi har tiden til det, og derfor har jeg lavet den her til jer. Så lad os bare kaste os direkte ud i det. Vi starter i et squat malasana. Så stil dig med hoftebreddes, eller med måttebreddes afstand mellem fødderne nærmere, hælene ind, tæerne ud, og så synker vi ned. Hvis din hæle er løftet, det ser sådan her ud, så tag rul bagen af munden og hvil hælene her på, så du har lidt støtte. Hvis du omvendt har hælene i, perfekt, hænderne mødes foran hjertet, og så presser vi bare lige hænderne mod hinanden og prøver at rette ryggen ud så godt vi kan. Herfra, rock lidt fra side til side, stille og roligt. Og bare lige få åbnet lidt op i dine hofter og lænden her. Træk vejret. Godt, tag så stræk højre arm lige ud til siden, fingerspidserne i gulvet, og så løfter vi venstre arm op mod loftet, drejer hovedet med så meget vi kan, og presser nu bare med lårets kraft knæet ud af, så det flugter med tæerne. Og igen, hvis hælene er løftet, det er helt fint, men jeg vil hellere bede dig om at have lidt støtte til hælene, så du kan koncentrere dig om øvelsen og ikke så meget om balancen. Godt, venstre hånd i, stræk armen lang, og løft højre arm op. Smukt. Vi løfter lige hofterne en gang. Lad dem komme ind i hoftebreddes afstand. Og så bare lige her, lad hovedet hænge her. Du kan bøje, strække benene lidt skiftevis. Og så tager os lige at svej lidt fra side til side her, så vi virkelig får givet slip i lænden. Og prøv at bøje så meget i knæene, så mave og lår kan mødes her. Og prøv også at helt slippe i nakken. Godt. Plant hænderne i, løft halvvejs op, prøv at strække arme, strække ben. Tag så et godt skridt tilbage med din venstre fod, højre fod er mellem hænderne, og så sænker vi venstre knæ i. Godt. Løft dig selv op, flet dine fingre og placer dem på dit højre forlov. Presser benet væk, i det du løfter hjertet, løfter hovedet og læner dig en lille smule tilbage og virkelig prøv at synke ned i hofterne her. Det kan selvfølgelig også se mere sådan her ud. Det er helt fint. Jeg vil bare gerne have, at du koncentrerer dig om at få et stræk her på forsiden af din venstre hoftebøjer. Så prøv at glemme, hvordan det lige skal se ud, og bare prøv at gå med, hvordan det føles i kroppen. Nu er det venstre hofte, som sagt. Vi prøver at strække. Godt, sving så armene op over hovedet. Kig op mod loftet. Træk albuerne ned. Lad hænderne mødes bagpå. Så tager vi lige et skulderstræk med herfra. Godt, herfra løft overkroppen tilbage op. Tag nu og bøj dit venstre knæ, så vi trækker hælen ind. Og prøv at gribe fat med begge hænder om din venstre ankel. Hvis du ikke kan nå, så grib fat om et bukseben, hvis du også har bukser på, eller hen et yogabælte, og tag fat rundt om anklen, så du kan holde fat i benet, nærmere bestemt. Godt, vi synker frem og ned i hofterne, og så prøver vi at trække hælen ind, indtil vi mærker et dejligt stræk på forlovet. Trækker skuldrene tilbage på at holde overkroppen løftet. Godt, slipper her. Planter hænderne i på hver side af højre fod. Skubber til hoften tilbage til et halvt split. Så fokus her på først og fremmest at trække tæerne mod næsen, strække højre ben godt langt. Og så herfra vil jeg prøve at bede dig om at løfte brystkassen, så du kan faktisk strække armene, komme helt op på fingerspidserne. 2 blokke eller bøger under hænderne kan også være hjælpsomme. Og så prøv at tænke på, at jeg vil have hjertet fremad mod mine tær, frem for at runde i ryggen og nedad. Så vi holder lidt længde i ryggen her. Prøv at trække højre hofte tilbage. Træk vejret. Godt, bøj ned i højre knæ. Vi træder frem igen til en foroverbøjning. Hænger bare lige her et øjeblik. Husk igen at bøje knæene, så lår og overkrop kan mødes. Giv slip i nakken. Indånding, løft halvvejs op, stræk arme, stræk ben. Tag et godt skridt tilbage med højre fod, sænk højre knæ i. Godt, løft op, flet dine fingre, placer dem på venstre forlov. Skub imod, løft op.
Så virkelig tænk på at sende højre hofte frem, venstre tilbage. Træk vejret. Med en indånding, send så armene op mod loftet. Kig op. Pust ud, træk albuerne ned. Hænderne mødes bagpå. Vi tager et skulderstræk med her. Godt, løft overkroppen tilbage og bøj højre knæ. Træk hælen ind. Grib fat med begge hænder eller med en strop rundt om anklen. Træk din hæl ind til dejlig forlovstræk her. Igen, du kan bakke tilbage for at tage lidt mindre intensitet. Synge mere ned for mere intensitet. Men igen, prøv at holde overkroppen løftet. Godt, slip her. Hænderne på hver side af venstre fod. Vi skubber hofterne tilbage. Lad lige hænderne gå lidt med os. Prøv at sende hjertet fremad mod store tåen. Strækker venstre ben og sender venstre hofte aktivt tilbage. Godt, bøj ned i venstre knæ, en hånd på hver side, løft højre knæ, den her gang træder vi tilbage op i et hundestræk. Giver bare lige os selv et øjeblik til at gå lidt på stedet. Godt, tag så og kom op på tæerne, rundt i ryggen, rul hele vejen frem, lad hofterne søge ned mod gulvet, vi bliver på tæerne, presser ud gennem hælene, finder en anderledes opdog, bøjer så knæene, skubber tilbage op i et hundestræk og ruller direkte frem igen. Så rullende hund her langsomt. Træk vejret. Prøv virkelig at tænke, du vil have bevægelse og plads gennem alle rygvivlerne. Og læg mærke til, at hælene begynder at falde ud. Prøv at presse dem tilbage. Lige tilbage. Vi tager en til. Ruller hele vejen frem. Smukt. Herfra sænk dig selv hele vejen ned i gulvet. Tom af fødderne i. Sæt fingerspidserne lige ud for munden. Med en indånding løft dig selv op. Og med en udånding kom ned. Indånding op. Udånding ned. En gang til. Indånding op. Udånding ned. Kom nu hele vejen ned og ligge her. Vi bøjer venstre albu 90 graders bøj i den højre hånd ved siden af højre brystkasse, eller højre side af brystkassen. Bøj højre knæ, og så triller vi om og ligger på venstre side. Og vigtigt her, at skulder og albu er på linje med hinanden, og du ikke har albuen helt hernede mod hoften. Det gør nemlig, at vi lige får strukket brystmuskulaturen og skulderen lidt mere ud. Plus det får vi også et twist i ryggen. Det er en meget dejlig universal stræk det her, så nyd det. Godt. Triller om på maven, og så skifter vi. Lige linje fra skulder til albu, venstre hånd ind langs siden, bøj knæet, venstre knæ vel at mærke, og så triller om. Og hvil. Ja. Godt, kom tilbage ind. Hænderne på hver side af brystkassen. Lige hjælpe selv op på alle 4. Hofte over knæ. Lad hænderne gå frem. Og så lader vi overkroppen smelte ned til poppy pose. Så armene er strakte. Vi sender albuerne ind mod ørerne. Der er lige linje fra skulder til håndled. Du kan sænke helt ned med hagen og brystkassen i. Eller for en mildere variant panden i.
Vi har virkelig tænkt på, at vi vil strække den øverste del af ryggen ud. Så derfor tænker vi på at lade brystkassen smelte ned mod munden. Og prøv at lade hofterne blive nogenlunde over knæene. Og løft tilbage op. Hele vejen op på alle fire. Vi svinger bare lige benene rundt og kommer ned på ryggen til de sidste stræk for i dag. Start med bare lige at trække knæene ind, rokke lidt fra side til side. Højre ankel over venstre knæ. Flexer højre fod. Griber fat enten rundt om venstre baglår eller rundt om venstre knæ for lidt ekstra. Så tænk på at sende højre knæ væk og træk venstre knæ ind. Godt, vi skifter. Venstre ankel over højre knæ. Grib fat rundt om benet. Træk ind. Og giv slip. Stræk nu begge ben lange. Helt til hvert hjørne af munden. Armene langs siden. Lige giv dig selv øjeblik her til at slappe helt af. Bliv helt blød. Fra top til tå. Spænd af kæberne. Skuldrene. Lad maven blive blød. Benene blive tunge. Vejrtrækning roligere og mere jævn. Hvis du har tid og lyst, så endelig bliv hvilende her lidt endnu. Giv din krop den ro og regenerering, den har fortjent. Og ellers så runder vi af for i dag. Du kan vippe lidt med fingre og tær for at bringe dig selv tilbage. Og når du er klar, kommer du op. Tusind tak for den her hurtige udstrækning. Jeg håber, at du nød det. Og til vi ses igen. Namaste.